Mit navn er Lise Bostrup, og jeg er ambassadør for Lær for Livet, hvilket jeg er utrolig stolt af og glad for. Jeg håber, man kan mærke lidt på mig, fordi det er faktisk en kæmpe ære at være det. Jeg har aldrig nogensinde været sådan et barn, der tænker, når jeg bliver stor, så skal jeg være. Jeg synes, vi alle sammen skal gå i skole. Og jeg synes, alle sammen, vi skal være glade for at gå i skole. Og jeg synes, at det ikke skal være besværligt at gå i skole. Vi er bare ikke alle så heldige. Så derfor så er det rigtig, rigtig fedt at være med til faktisk at fortælle nogen, at alt kan lade sig gøre, ligegyldigt hvem du er og hvor du er. Og fremtiden er bare lige over på den anden side. Kom så der, high five. Noget, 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 noget